Dennis. Hallo. Dennis, det er altså nu. Nej, jeg gider ikke. Gå nu ikke. Skrid. Peter, hvad skal vi gøre? Dennis, kom lige herop. Det er altså... Programmet er startet nu. Du bliver nødt til at komme op nu. Nej, gå du ikke. Jeg gider ikke. Dennis, kom nu! Nej, gå ikke. Skrid. Hej Elsa og velkommen til Ramachan Live. Ja, hej med alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til. Og også velkommen til jer. Til Peter, bugtaler, du bugtaler, ja. Og til Dennis, som jo er drage. Ja. Jeg var ude på min rutsjetur, og i Sommerland Syd, der mødte jeg jo jer to, som optræder sammen. Og Dennis, vi kom jo lidt til at snakke om, at du mente ikke, det var så svært at være tv-vært, og så var det, jeg sagde, jamen hey, jeg synes lige, du skal komme med op og prøve at lave Ramachan Live. Jamen, vi er også glade for at være her. Det er jeg ikke. Jo, vi er rigtig glade for at være. Jeg gider ikke, jeg skrider. Nej, Dennis, du bliver her. Så vi er rigtig glade for at være. Dennis, hvorfor gider du ikke? Du vil da gerne op og bevise, hvordan... Altså... Jeg laver voksenfjernsyn. Jeg har Søren Ryge og sådan noget voksen og sådan noget talkshows og sådan noget, jeg gerne vil til. Voksenfjernsyn, Søren Ryge, det er haver og alt muligt mega kedeligt. Jeg er sikker på, Dennis, at inden det her program det er færdigt, så har du fundet ud af, at Ramachan Live faktisk er verdens absolut fedeste program. Tror jeg ikke. Ej, prøv nu at høre. Altså, jeg tror, Sofie har ret. Og prøv at høre. I dag, så kan alle børnene lære at buetale. Jeg gider ikke buetaler. De er dødssyge. Nej, prøv nu at høre. Og så er der også en rigtig, rigtig fed konkurrence. Jeg hader konkurrencer. Jamen, det er i hvert fald rigtigt. Og det er jo også onsdag i dag. Og det betyder jo, at vi har midtvejs-quizzen. Ja. Det vil altså sige, at alle jer derude, I skal sidde klar ved telefonen. Og Dennis, du kan jo telefonnummeret. Kom så. Nå ja. 70 21 19 19. Lige præcis. Og lige om lidt, så åbner vi telefonerne. Men du skal jo huske, hvis du gerne vil vinde sådan en fed t-shirt, så skal du huske, at du skal ikke sige dit navn, når vi tager telefonen. Du skal derimod trække op i toilettet. Og lad os så få overstået det her program. Men er du klar til lige at åbne telefonerne? Okay. Okay, så siger jeg 3, 2, 1. Åben! Peter, som du lovede tidligere, så skal du nu vise mig og alle dem derhjemme, hvordan man bugtaler. Men kan du ikke, inden du gør det, lige fortælle, hvad betyder det egentlig at bugtale? Jamen, at bugtale, det betyder faktisk... Lad os prøve at bryde ordet ned, for eksempel. At bugtale, det er jo tale med buen, og det er jo maven. Så vi skal have lyden hele vejen herned fra maven. Hele vejen ned fra maven, Dennis. Hele vejen op, og så skal vi have lyden ud, uden at bevæge læberne. Jamen, men okay... Nu siger jeg godt nok, fordi jeg kan godt forstå, at det du siger med maven, men jeg har bare altid lært, at man skal bruge tungen til at ligesom sige ordene. Jamen, det er det, der er det svære jo, det er, at man skal prøve at lade være med at bevæge læberne. Det kan du ikke. Jo, det kan jeg godt faktisk. Jeg har øvet mig lidt. Kan du? Måske. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at lære det, og jeg kunne godt tænke mig at prøve det. Så okay. jeg er totalt frisk. Vil du være med til det? Jeg kan godt. Kan du? Ja, må jeg se? Okay. Har jeg hedder Dennis? Dennis, prøv lige igen. Og husk det, man må ikke bevæge. Ja, det gør jeg heller ikke. Hej, jeg hedder Dennis. Dennis, det med maven, det var ikke, at du skulle kigge ned på maven. Det der, ja, godt nok. Jamen, nej, Dennis... så gider jeg ikke, så skrider jeg. Nå. Jamen, okay. Så derfor skal vi bruge den her. Den ser sej ud. Og jeg har taget sådan en med, og så sidder der sådan en cykelbremse i. Ligesom sådan en kabel, der sidder på en cykel. Så kan man sådan åbne og lukke den. Skal vi se her. Nu giver vi Sanne den her på. Skal I bare se løjer. Nu skal vi så prøve at få Sanne til at snakke. Og vi kan få hende til at sige alt muligt. Hvad skal vi få hende til at sige? Jeg skal tisse. Okay. Jeg skal tisse. Det er da meget sejt, ikke? Så, hvad kan vi ellers... ja. Jeg elsker at støvsuge for dit værelse. Ja, det gør jeg. Dennis. Kommer du lige herop, Dennis? Børnene vil gerne være med. Børnene vil gerne se dig nu. Så alle dem derhjemme, de... Dennis, hvad laver du? Dennis, kom nu herop. Skrid. Vi har nemlig ventet på, Dennis, at du skulle sige til alle dem derhjemme, hvad dagens webspørgsmål er. For jeg ved, du har øvet dig at tale med dig i sidste uge. Så, værsgo, Dennis. Jeg har øvet mig, og jeg gider ikke sige det. Dennis, nej, Dennis, du bliver her. Prøv lige at høre her. Du lovede det. Jeg forstår, hvorfor er du så sur? Jeg gider ikke. Hvorfor gider du lige pludselig ikke? Jamen, alle sidder og venter og vil gerne vinde en t-shirt. Jamen, Dennis, du kan ikke være det bekendt. Vi har øvet os derhjemme. Du skulle sige webspørgsmål. Men det er fordi... Hvad er det fordi? Det er fordi, jeg har glemt noget. Jeg har da ikke glemt noget. Hvad har I glemt? Hvad skal vi have glemt? Jo, jeg har glemt en fødselsdag. Nej, sig ikke det, fordi du tror, vi har glemt din fødselsdag, at du har været så sur hele dagen. Ej, Peter. Prøv at høre, det er så dumt det her. Fordi, Dennis,
Peter og jeg, vi har planlagt din fødselsdag. Vi vil bare overraske dig. Prøv lige... nu er det ikke en overraskelse. Peter, nu gør vi det, okay? Okay. Dennis, prøv lige at se her. Tillykke, Dennis. Du fylder 106 år i dag. Det vidste vi da godt. Ej, Dennis. Ej, helt ærligt. Det vidste vi da godt. Prøv lige at se, at vi skulle synge fødselsdagssang og alt muligt. Skal vi pusse lysene ud? Ja, hvis du puster lysene ud, så har jeg... prøv at se her. Vi har selvfølgelig også en gave til dig. Okay, skal vi puste lysene ud først? Ja, pus lysene ud. Ja. Okay, så går vi lige herover, så puster lysene ud. Okay, er du klar, Dennis? Jeg sender ned, okay? Okay. Skal vi se, hvor mange kærester du har, Dennis? Jeg har du har mange? ikke nogen kærester. Okay, undskyld. Lad os se. 3, 2, 1. Wow! Okay. Dennis, du har 3 kærester, og drager kan åbenbart godt spy ild. Jeg smadrer jer. Øj, Dennis, så... Nå, vil du have din gave nu, så? Gave. Det skal jeg åbne. Åbne. Se lige der. En vandpistol! En vandpistol. Jeg ved, du elsker det. Og det er måske meget smart, når du skal spy ild. Ikke? Ja, så vi slukker ildebranden. Og faktisk har jeg fået lavet noget til dig. Hvad er det? Prøv at se, den kommer lige her. Nemlig en lille ekstra kage, hvor jeg har fået lavet dig i kage. Den ser tyk ud. Det kan være, den er sidst den anden kage. Ja, måske. Det kan man jo overhovedet ikke vide. Nej, nu er jeg altså lege med vandpistolen. Jeg leger med vandpistolen. Okay. Okay. Ja, okay. Så sætter jeg ham herned. Okay, så må du lege med vandpistolen. Ja, det gør jeg. Så må vi... så kan vi jo lige se på, hvem der har lavet dagens program. Undskyld. Ja, okay. Dennis, slap af. Ja. Undskyld, vi skal lige være færdige her. Ja, selvfølgelig. Ja. Jeg synes, det har været helt vildt hyggeligt at have med. Også nu, når Dennis er blevet lidt gladere. Ja, og prøv lige at se en kage. Jeg har aldrig set noget lignende. Prøv at det var vildt ærgerligt, at... Jeg troede bare, at vi blev glade, hvis vi overraskede ham til sidst. Ja, men sådan er han. Sådan er han jo. Ja, altså. ærgerligt. Ja. Men her er som sagt dem, der har lavet dagens program. Dennis, bare lav! Dennis, hallo! Stop! Dennis! Tag ham lige, Peter, gå lige ned og tag ham. Det der, det duer ikke. Dennis! Jeg vidste, vi skulle... Dennis, vi er ikke færdige med programmet endnu. Dennis, vi er ikke færdige med programmet endnu. Jeg har taget vandpistolen fra ham. Hvorfor kommer du nu tilbage igen? Jeg var også... Okay, Dennis, du er altså en lille smule svær at finde ud af. Jeg har ikke sagt spørgsmålet. Han har ikke sagt spørgsmålene endnu, jo. Nej, men det er så altså rigtigt. Så sig det nu, Dennis, og så ikke mere vandkamp nu. Det kan vi altså ikke. Okay. Dennis, vil du sige spørgsmålet? Ja, så skal det være nu, og skal være med masser af energi og vise, du er rigtig glad. Okay, hør her. Spørgsmålet er, hvor gammel bliver jeg i dag? Præcis! Hej med Dennis! Woohoo! Sådan der. Hvis du ved det, så skal du gå ind på vores hjemmeside, som jo er dr.dk/Ramasjang. Og derinde, taber jeg hårbrøl, der kan du svare på spørgsmålet. Altså, hvis du ved, hvor gammel Dennis han blev i dag. Hvis du ved det, så kan du vinde den her mega top-tunede fede t-shirt. Hvor er den sej. Så skynd dig ind. Den er helt sej. Nå, Dennis, nu er du lige pludselig blevet glad igen. Ja, den er da sej. Ja, det er den nemlig. I morgen der skal du huske at se med, fordi der får vi besøg af en ny gæstevært. Jeg skal være vært sammen med Pelle B. Ja. Det vil jeg godt være med. Det er jeg også. Det er ham fra MGP. Yes, han er ikke bare fra MGP, han har faktisk vundet MGP. Har han det? Ja, det har han. Og han kommer i morgen, så det bliver rigtig, rigtig sjovt. Men det har også været rigtig hyggeligt her til sidst at have besøg af dig, Dennis, og hele tiden dig, Peter. Jo, tak skal du have. Det er dejligt, du er blevet glad igen. Ja. Og så du kagen? Jeg skal have kage. Ja, vi skal have så meget kage. Hvad siger du så? Er det let at være tv-vært, eller hvad? Ja, det er lidt svært. Er det sjovt at lave børnefjernsyn? Det er skideskægt. Okay, så må man gerne bande den ene gang. Ja. Okay. Ha' det rigtig godt. Vi ses igen i morgen. Og tak for i dag. Ja, tusind tak. Hej. Så, Nu skal vi have kage. Kage.